Jeg hedder Helena, jeg er 22 år gammel, og jeg har aldrig været fuld. Når jeg skal til en fest, hvor at der er super meget alkohol involveret, så bliver jeg ekstremt nervøs, og jeg sådan får super meget hjertebanken, og alt er sådan lidt ude af min egen kontrol, og jeg sådan ved ikke rigtigt, hvad der kommer til at ske, og så nogle gange er det bare nemmere slet ikke at placere sig i de der kontekster, fordi det netop bare er ekstremt angstprovokerende. I gymnasiet gik det meget hurtigt op for mig, at der var sådan en stærk kultur omkring alkohol, og det var virkelig sådan et samlingspunkt for rigtig mange sådan sociale ting. Det slog mig bare lidt ud, tror jeg, at jeg ikke lige sådan forestillede mig, at det skulle være så meget, det skulle fylde. Man kan nemt bare komme til at tænke, at alle har vildt nemt ved det, og alle synes bare, at det er det fedeste og sådan noget. Jeg følte bare, at der ikke var nogen andre, der havde det sådan. Så det var derfor, at jeg tænkte, at det var mig, der var noget galt med hele tiden. Jeg kom ind med en masse forventninger om, hvordan det ville blive, og blev egentlig hurtigt sådan overrasket over, at der var rigtig mange ting, jeg lige pludselig havde rigtig svært ved at være en del af. Hvad fanden er der galt med mig? Hvorfor kan jeg ikke også bare sådan bare give slip? Hvorfor skulle det være svært for mig, når det var så nemt for alle andre? Og sådan, det var bare vildt frustrerende, tror jeg. Jeg har i virkelig lang tid haft sådan en følelse af at være forkert, fordi at jeg på en eller anden måde har spejlet mig super meget i folk omkring mig og opbygget en eller anden forestilling om, at det også var sådan, jeg skulle være ung på. Det var bare virkelig en høj prioritet for mig, at nu skulle jeg virkelig få det godt med hele den her festkultur og sådan med alkohol. Altså nu skulle jeg virkelig prøve at få et godt forhold til det og sådan noget. Så jeg tog på højskole og tænkte med mig selv sådan, if any place, så er det her, at det nok skal ske, og sådan, jeg skal nok få et godt forhold til det. Jeg lyttede bare slet ikke til mig selv, og jeg føler næsten, at jeg gjorde sådan vold på mig selv ved sådan hele tiden at undertrykke, at jeg synes, det var ubehageligt. Jeg havde bare hele tiden sådan en nedtursfølelse, jeg følte hele tiden, at jeg sådan skuffede mig selv, og der blev det bare for meget det gode, at jeg endte med bare at blive nødt til at lytte til mig selv og acceptere, at det er bare ikke sådan, jeg er, og det er også helt okay. Altså, det føltes bare som et nederlag, men det var det jo ikke, for det er jo en kæmpe sejr at stå ved det, fordi jeg har jo prøvet at ignorere alt i mig i så lang tid, fordi at det ikke var det, jeg synes, jeg skulle være på en eller anden måde, så jeg vil prøve at lægge mit fokus lidt mere på de ting, jeg gør, i stedet for de ting, jeg ikke gør. Jeg sådan omfavne det, der er i mit liv, i stedet for at gå rundt og idealisere alle andres liv, fordi det kan godt være, det er rigtigt for dem, men det er ikke nødvendigvis rigtigt for mig at leve sådan. Der er ikke nogen rigtig måde at være ung på. Det er jo virkelig, hvad du selv gør det til. Der er ikke sådan en one size fits all. Det er virkelig sådan at lytte til sig selv. Jeg er i hvert fald blevet så meget gladere, efter jeg begyndte at lytte til mig selv. Jeg er bare ked af, at det er kommet så sent, tror jeg, at jeg skulle gå igennem så meget lort egentlig for sådan at komme hertil, hvor at jeg jo egentlig ville ønske, at jeg bare havde stået ved det noget før.